Hej alle sammen. Så er vi godt inde i den danske sommer. Derfor vil vi gerne have noget lækkert at drikke. Hvad vi skal til at lave i dag, det er en hjemmelavet frugtlimonade uden alkohol. Hvad vi har her er en jordbærlimonade, og hvad vi skal til at lave nu, det er en ananaslimonade. Men du kan sådan set bruge den her opskrift på flere forskellige slags frugter. Det eneste, du skal tænke på, det er, at du skal justere måske det syrende og sødende niveau. Til dem, der har set videoen med vores mango crotini, så vil I kunne genkende til metoden, fordi det er den fuldstændig samme metode. Den virker på så mange forskellige frugter og bær, og den var egentlig originalt lavet til bananskrald, så du kan bruge det til, så kan bruge det til hvad som helst. Hvad vi skal starte med, det er, at vi skal have taget en ananas, og den skal vi så lige have skåret. Der starter vi så med lige at skære toppen og bunden af, og så skærer vi lige skralden af her. Derefter skærer vi en halv, og så skærer vi den i nogle tynde skiver. Grunden til, at vi skærer den i tynde skiver, det er fordi, at hvad vi kommer til at gøre i dag, det er at prøve at trække alt væsken ud af vores ananas. Og derfor så handler det bare om, hvor meget distance er mellem vores tørre medium, som suger al væsken, og ligesom vores væske i det inderste punkt. Så derfor skærer vi det bare i tynde skiver. Nu kommer vi lige over til anden vinkel, så kan vi lige se, hvordan vi skærer den her. Første step er, at vi lige går op, og så tager vi toppen her. Tager bunden. Så prøver vi bare lige at skære skralden her. Og så kan vi ligesom se, at vi har her. Når vi så prøver at gøre det, så bare skære langs den her vej ned. Det vi kommer til at se. Træn sådan her ud. Jeg skal bare lige tage det værste her. Det gør ikke noget, der er en lille smule af det her mørke med. Jeg skal bare lige have taget det værste. Så vi kan se, så ligner det egentlig, der er noget, men når man kigger på det, så er der faktisk ikke så meget brugbart saft tilbage i den her. Så nu er det bare væk med alt det her. Og så skal vi bare skåre selve vores ananas. Jeg tager bare og skærer den i halve. Og så slicer jeg den bare her. Det kan godt være, at I lige tænker, at det måske giver mening lige at give den et cut her, et cut her, et cut her. Alt efter hvor stor jeres beholder er, så kan I med fordel have nogle mindre stykker. Min beholder er stor nok, så jeg har det fint med sådan nogle her stykker skiver. Godt, så har vi den skåret. Jeg fylder den op i sådan en her. Vi skal have det smidt over i en beholder nu, fordi vi skal nemlig tilsætte vores tørre. Hvad vores tørre kommer til at være, det kommer til at være en blanding af sukker og syre. Jeg bruger en blanding af citron og æblesyre. Citronsyre, det kan I bare købe i Rema. Æblesyre, det skal man lige købe lidt mere specielt sted. Jeg køber det på sådan en bageshop. Den er der et link nede i beskrivelsen. Jeg har ikke noget forhold til mig eller noget, men det hvor jeg selv køber. Jeg synes, det er en fin pris for tingene. Kan købe citronsyre til omkring en tredjedel af prisen og æblesyre til en lignende pris. Det skal så blandes sammen. I det her tilfælde så har jeg fundet ud af, at et god blanding, det er 7,5% syre, hvoraf jeg udskifter halvdelen af min citronsyre med æblesyre. Så i det her tilfælde, så har vi 680 gram af vores ananas. Det betyder, at vi skal have 7,5% af det. Det er 51, hvoraf 34 er citronsyre og 17 gram, det er æblesyre. Du kan vælge bare at lave med citronsyre, men hvis du bruger æblesyren, så er citronsyre ikke lige så markant, og du får også lidt mere en syreprofil og mindre om lime juice. Det er ikke krævet, men det er lidt bedre. Og så selvfølgelig til sidst, så tager vi bare det resterende af vores vægt. Det er vores sukker, det er så 629. Så har vi den samme mængde af vores tørre og vores våde ingredienser. Jeg har valgt at bruge en relativt flad og bred ting, og det er fordi, at når vi putter vores tørre ved her, så trækker det alt væsken ud, som I kan se her. Det betyder så også, at vores frugt begynder at stige mod toppen, mens vores sukker falder mod bunden. Det kan vi gøre noget ved lige at røre tingene, men det betyder selvfølgelig også, at vi har en meget, meget høj beholder, jamen så kommer det til at være relativt længere distance, så kommer det til at være relativt dårligere. Så lad os forberede vores ting. Nu er vi jo faktisk nede med vores æblesyre og måle her omkring 17 gram, så jeg bruger det, der hedder en præcisionsvægt, eller en smykkevægt, eller en bagvægt. Den kan måle helt ned til 0,1 gram. Det er lidt specialudstyr, men jeg er faktisk rigtig glad for at have det, ikke bare her, men også bare lave noget mad. Det koster et eller andet sted mellem 70 til 120 kroner. Du kan gøre det med en normal vægt, men normal vægt har jo generelt en usikkerhed på i hvert fald 1 gram. Men lad os starte med at få målt vores citronsyre. Husk altid at bruge friske, rene beholder, for hvis du kommer til at måle en lille smule for meget, så kan I bare hælde det tilbage i. Så vores citronsyre, der skal vi bruge 34 gram.
se. Så skal vi have vores æblesyre. Det er 17 gram. Og så resten af vores vægt. Det skal bare være sukker, og det skal vi bruge 629 gram. Det behøver vi ikke at måle på sådan en her, men nu hvor vi har den, så vil vi lige så godt gøre det. Jeg har prøvet mig frem med noget forskelligt sukkerfrit, og se om jeg kan få det samme, men det fungerer simpelthen bare ikke, fordi det ikke trækker væsken ud. Så det her, det bliver desværre en sukkerfuld opskrift, uanset hvilken vej vi går. $329. Så skal vi bare have vores resterende 300. Og så skal vi sådan bare røre rundt, så der lige er noget røring her. Hvis du kommer til at vælge en beholder, der måske er lige lidt lille i forhold til, hvad du skal bruge, så start bare lige med at lade tingene stå en time, fordi den her reaktion, vi kommer til at lede efter, kommer til at starte ret hurtigt. Og lige for at vise det, så vil jeg faktisk ikke gøre noget ved den første time her. Så vil den nemlig se sådan her ud. Og efter det, så rører jeg bare tingene sammen, så der er en god berøring mellem mine tørre ingredienser og mine våde ingredienser, og så lader den stå den i 24 timer. Jeg rører den generelt en gang hver 6. og 8. time. Selvfølgelig, jeg kommer til at ligge og sove på et tidspunkt, der sætter jeg ikke et vækkeur. Men lige for at få det. Det vigtige er sådan set bare, at når den her er klar for omkring 24 timer, så vil I kunne se, at alt jeres sukker sådan set er opløst. Så ved I, at den er klar. Om det så sker på 16 timer, det er ikke noget problem. Men budgetter med en 24 timer. Sidste ting, når I står og måler jeres ting op, så er der altid en fordel lige at skrive tingene ned. Jeg har taget lige en lille post-it note, og lige skrive alle ting ned på, inklusiv hvornår jeg lige har lavet tingene. Fordi så ved jeg nemlig alt det, og hvis der er et eller andet, der er gået galt, eller jeg bliver i tvivl om et eller andet, så kan jeg altid lige tjekke hen. Jeg havde for eksempel lige en, hvor jeg egentlig skulle bruge 5% syre, men det var kommet til at bruge 10. Jamen jeg kunne så smage på, at der var et eller andet i vejen, så skulle bare gå tilbage og sige, hvad har det jeg lavet, og det kunne jeg se det meget, meget klart. Men i det her tilfælde, så er det fuldstændig fint. Og igen, opskriften her, det er bare at starte med at tage en ananas, skære den ud i nogle tynde strimler, smid den sammen med, og så skal du sådan set bare have lige så mange af dine tørre ingredienser, som du skal have i dit ananas. Det er din blanding af sukker og syre, og i det her tilfælde, der bruger vi 7,5, hvoraf en tredjedel af vores syre, det så er vores æblesyre. Vi vender tilbage om 24 timer, og så ser den her noget anderledes ud. Så er vi tilbage. Herover der smider jeg lige nogle billeder af, så vi lige kan se, hvordan processen den forløb. Det første billede, vi har her, det er faktisk efter en time. Dem, der lige var lidt vakse, de kunne som sagt observere, at vi ikke lige fik blandet tingene rundt. Det skal vi normalt gøre, så vi har god kontakt med sukkeret og vores frugt. Problemet var, at min beholder egentlig var lidt, fordi jeg lige været lidt optimistisk. Så jeg lod sådan set bare tingene stå en time, og så omkring sådan her ud. Der kan vi se, at rigtig meget af vores sukker allerede er blevet sådan lidt opløst, og meget af det blev vædet. Det gør det meget lettere at blande rundt. Det er et godt trick, hvis I lige har været lidt optimistisk med jeres beholder. Derefter, så lader det bare stå. Igen rører det hver 6. time. Og for os, der var efter 16 timer, der var processen sådan set kørt. Vi kalkulerer altid efter 24 timer. Og det vil vi vil hellere være før tid end efter tid. Det vi så sender ud med fra vores, den vi ud med omkring 80 cl af vores mix. Som vi kan se, så er det her ikke helt 80 cl. Det er fordi, vi lige er nødt til at skyde den her video på gange, så vi bliver lige nødt til at opbruge det. Nu skal vi til at blande det. Og blandingsforholdet er sådan set super simpelt. Det er 1 cl af vores ekstrakt, og så er det 3 cl vand. Jeg bruger helt normalt postvand. Du kan også godt bruge en eller anden dansk vand eller så videre, hvis du gerne vil have lidt brus i det, men det er ikke nødvendigt. Personligt så er jeg ikke så stor fan af det, men det kan du. Det betyder jo så også, at vi rent faktisk får en pæn mængde liter ud af det. Med omkring 80 cl, så kan vi gange med 4, og så er det 3,2 liter. Det er en mængde. Selvfølgelig
til en stor fest går det hurtigt, men har du lige nogle venner forbi, jamen så er det rent faktisk nok til at klare dig en hel aften. Altså det er for en omkostning på en ananas på omkring 20 kroner, og vores andre tørre ingredienser på omkring 10 kroner. Det er faktisk rimelig godt, særligt hvis du begynder at sammenligne med nogle af de andre lidt pænere limonader og sodavand så derude. Selvfølgelig, vi kan ikke helt konkurrere med en... vi kan faktisk være oppe og konkurrere med et par liter cola, men det er ikke der, hvor du har lyst til at konkurrere. Så er den her mixet, så putter vi lige en prop på. Det er dejligt, at propperne passer noget forskelligt. Giver det hurtigt røst. Og så kan vi sådan bare hælde den over. Du kan selvfølgelig servere den med is og så videre. Jeg putter nu i bag køleskab, så bare serverer den, som den er. Så har jeg lige isen til cocktailsene. Og altså, med det samme, det er helt klart ananas, det her. Der er noget syre, der er noget sødme, men det er helt klart ananas. Men ikke på samme måde som ananas juice. Det her det er to fuldstændig forskellige produkter. Begge to ananas, men der er lige så langt fra den her ananas juice, der er en ananas juice og en ananas sodavand. Vi har en meget bedre balance mellem syre og sødme, hvor ananas juice godt kan blive meget tungt, meget sødt. Vi har noget cremehed, men ikke lige så meget, som vi har for vores ananas juice. Og så er det bare dejligt balanceret. Det kan man drikke meget af. Selvfølgelig, den kan også bruges til cocktail på samme måde som vores mango. Men der skal du bare ikke blande den op, som vi gør her. Det her det er udelukkende til ananas. Du kan selvfølgelig også bruge den her metode til alle mulige andre frugter og bær osv. Men husk på, at tingene adskiller sig. Når jeg laver cordial til min mango, jamen, så bruger jeg 5%. Når jeg laver den til den her, så bruger jeg 7,10. Når jeg laver den til min bananskrald, jamen, så er det 7,5. Og her snakker vi om vores procenter af syre. Så det adskiller sig fra hver frugt til frugt. Det er også, når man bruger forskellige frugter, jamen, så kommer mængden af vand, vi skal tilføje, også til at ændre sig. For eksempel min jordbær, jamen, der endte med at skulle tilføje omkring 1 centiliter jordbær til 2 centiliter af vand. Det er selvfølgelig en anden blanding. Det er også derfor, jeg valgte ananas, fordi ananas er en meget, meget smagfuld frugt. Et par tips, når I lige laver det er første, hvis I står med nogle små ting, der måske ikke er så fantastiske at skære, og meget, meget risiko for at lave dem til mos og bryde dem op. For eksempel hindbær er et rigtig godt eksempel. Hvis jeg skal til at åbne hindbær op, så jeg ligesom kan komme til juicen inden i dem, jamen så skal jeg næsten smøre dem til en mos. Det har jeg ikke lyst til. Så hvad jeg gør, det er med hindbær, solbær og så videre, også med jordbær rent faktisk, så fryser jeg dem lige ned. Jeg sørger selvfølgelig for at rense dem og gøre dem ordentligt rene, og så fryser jeg dem ned, og så skærer jeg dem i stykker. Det giver mig jordbær nogle rigtig pæne bærstykker, som jeg kan bruge til nogle forskellige dessert. Men med hindbær, det gør bare, at jeg så kan tage en helt normal modler og bare lige knuse dem, uden at ende ud med en mos. Anden tip er, jeg vil fraråde at bruge frugt på frost, som jeg har købt. Problemet er, at hvis jeg bruger frugt på frost, som jeg har købt, for rent at gøre det madsikkert, så skal I faktisk skolde det. Ellers så kan jeg med Roskilde syge. Er det bare til jer selv, jamen, så kan det godt være, at I risikerer det, men sidder jeg nu til en fest med en bunke af jeres gæster, så er det måske mindre fedt det her med at have en hjemmelavet limonade, hvis alle folk bliver syge af det. Så tag den balance. Når vi er færdige med det her, så ender vi selvfølgelig også med en hel masse frugt. Vi har lige et billede af det her. Her har vi noget ananas, her har vi noget lime, noget jordbær. Det kan bruges på forskellige måder. Du kan bruge det som pynt. Du kan også bruge det som noget, du putter i yoghurt. Det kan jeg faktisk godt lide. Det er dejligt at få det frugtligt syre. Men det er også rigtig, rigtig godt til dessert. Jeg er rigtig glad for ananas og mango til desserter. Lige enten på noget helt normalt vaniljeis, eller også bare fordi du har måske en chokoladekage, lidt is, så er den her ved siden af. Lige til at give noget syrende og noget sødende. Lige for at friske tingene lidt op. Det er også rigtig godt. Tænk om jeg skal bruge det. Jeg skal også selv til at kigge på, om man lige kan fryse. Om man ikke kan fryse det, man bare kan lufttørre det, så det gemmer det lidt længere. Men det er rigtig, rigtig lækkert. Lad være med bare at smide ud. Brug det til et eller andet. For det kan bruges til nogle forskellige ting. Min mormor er super glad for det i yoghurt, det er jeg egentlig også glad for. Min bedstemor bruger det faktisk ret meget i hendes syltetøjer. Det er hun glad for det. Men ellers også bare desserter, hvor du ellers skal bruge det. Det fungerer bare super godt. Det var sådan set vores standard frugtlimonade. Igen, husk på, juster tingene efter hvad frugt I bruger. Den her fungerer super godt til ananas. Ananas er også, hvor I vil starte, fordi den er let at skære. Og udover det, så bare husk ordentlige ingredienser. Gode cocktails.